Jeg hedder Jon Bakke. I dag skal vi kigge på, hvordan man laver en skotrand. En skotrand kan laves på mange forskellige måder. Det har mange forskellige udformninger. Skotranden har jo til opgave at lede vandet væk de komplicerede steder i en tagkonstruktion. Typisk er det der, hvor to tagflader mødes. Det kan være ved en kvist, det kan være ved en tilbygning eller et indvendigt hjørne af et vinkelhus. Jeg har vist fire eksempler her bag ved mig. Det første eksempel, vi kigger på, det er en skotrand ved en kvist eller en tilbygning. Det vil sige, at vi har et hovedspær, der ligger her. Så har vi en plankekæl, der ligger oven på hovedspæret, og vi har vores skifte, der ligger her. Og så oven på selve spærene og skifterne, der ligger skotranden. Det vi ser på her, det er en god gammeldags firkantet kæl, hvor vi har nogle skifter her med nogle overklør på, og der har jeg valgt at illustrere fast undertag. Det vi kigger på herover, det er en sammensat kæl, to stykker træ, der bliver skruet sammen, smiskåret op i toppen, så det er en kæl med kløft. Der har jeg valgt, at vi laver en forsænket skotrande. Det vil sige, at vi har lagt enten noget plademateriale eller nogle brædemateriale imellem spærene, så de flugter overkanten af vores spær. Det vi har her, det er en nedfældet skotrande. Det vil sige, at man har skåret et hak i selve skifterne her, sådan så man kan lægge sit plademateriale eller sit træ ned i der. Der skal man bare lige have for øje, at man har husket at dimensionere spærret, sådan så at man kan lave et hak i, så man ikke svækker konstruktionen. Det næste vi skal kigge på, det er, hvad er bredden på sådan nogle skotrander? Hvis man har en taghældning, der er større end 35 grader, så skal bredden på vores skotrande i hver side være minimum 400 mm. Hvis taghældningen er mindre end 35 grader, så skal skotranden i hver sin side være 600 som minimum. Det kan godt svinge lidt fra producent til producent, hvad de anviser for deres produkt. Men det er i hvert fald det, vi tager udgangspunkt i dag. Hvis vi vender tilbage til den her ovenpå liggende skotrande, så er det den, man lavede i de gode gamle dage, hvor man ikke havde undertag på huset, hvor man eventuelt understrøg tegnene. Der gjorde man det, at man lagde nogle brædder her, som typisk havde en bredde fra 15 til 200 mm. Så lagde man en lægte på siden, og så havde blikkenslageren noget at kunne bukke sin sænk og få lagt i randen, så de kunne få lidt vandet væk. Det vil jeg godt prøve at illustrere. I kan se, at jeg har tegnet to forskellige løsninger her i hver sin side. Over i den her side, der vil sænken nu komme her, køre op, så vil den have et opbuk her, så vil den køre hen ad lægten, og så har den sådan en svulst, sådan så at hvis vandet skulle komme og blive presset op her, så vil det blive bremset af den her svulst. Så har vi et tegl, der kommer lidt ovenpå her. Så vil randen blive afsluttet på den her måde her. Det der er vist over i den anden side, det er ved renoveringsarbejde. Der kan vi godt komme ud for, at vi skal lave en ovenpåliggende skotrande. Den ser en lille smule anderledes ud. Der har man valgt at sætte lægten her på højkant. Så der vil vores sink nu komme her. Køre her. Op over lægten. Og så ned på bagsiden her. Og så laver den en rande, der kører den her vej her. Den her bagrande, den skal minimum være 100 mm. Det vil sige, her vil der jo typisk være en klemmeliste, der stopper her, og så vil vi have en lægte, der sidder ovenpå. Det vil sige, når vores tegl vil komme på, så vil den kunne ligge her af på den her lægte og komme op og ud her. Så har vi sådan set løst opgaven. Det er den ovenpå liggende skotrande. Der skal være et minimumsmål her på 200 mm. Så det kan vi lige skrive her. At randens bredde på den her type skal minimum være 200 mm. Som minimum. Så har vi den her
med fast undertag på, der skal vi have alt efter tagpælningen, så der skal vi ind og kigge på, skal vi lave en skotrand, der er 400 bredde, eller skal vi lave en skotrand, der er 600 bredde. Nu vælger jeg at lave en skotrand, der er 400 bredde. Vi har taget nogle roplåede brædder, som skal have dimensionen minimum 21 mm i tykkelsen. Hvis jeg valgte at lave det her med krydsfiner, så skulle det minimum være 18 mm krydsfiner, man skulle bruge. Vi vil så have vores sinkplade, der ligger her. Den vil køre ud til hver sin side. Så skal åbningen her have minimum 200 mm åbning. Det vil sige fra kanten af længden her til midten, der skal minimum være 200 mm. Og når vi får vores undertag på her, så skal undertaget minimum have et overlæg her på 200 mm. Så vil der jo komme et tegl på her også. Teglet vil ryge ud her, ud over længden, og ligge her. Som sådan en tommelfingerregel, så skal teglet her rave minimum 25 mm ud over kantlængden til 50 mm. Alt efter hvad producenten foreskriver. Så har vi den nedfældede skotrande. Det vil sige, at den, der sidder imellem spærrene, der er det samme princip som den her med det faste undertag, som lå ovenpå. At vi har en sinkrande, der kommer her. Og vi har en sinkrande eller et andet materiale. Det kunne være pap, det kunne være et af de her nye produkter, vi har her. Igen skal vi have fra kanten af længden og ind til midten her minimum 200 mm. Der skal være et overlæg på vores undertag, der kommer her på minimum 200 mm. Og igen skal vi have et tagmateriale på, der kører ud over her. Her kunne man godt vælge, fordi nu kigger man jo ind i kanten af længden. Det gjorde jeg sådan set også herover. Men her kan man vælge, at man får en sinkinddækning på. Man lægger oven på længden her, som så kører ned og dækker for selve kantlægten. Så der er mange måder, man kan afslutte på, så man ikke står og kigger ind i en lægte, når man står nedefra. Den sidste herover, der er det lidt på samme måde. Vi skal have lagt noget sink ind, der kommer liggende her oven på vores skotrande. Der er det samme. Der skal minimum være 200 mm herinde. Vi skal igen have et minimumsoverlæg på vores undertag, der kommer her på minimum 200 mm. Og igen skal vi have noget tagmateriale på, der kommer ud over her. Og igen, alt efter hvad løsning man vælger, om man vælger at have en sinkinddækning på, som ligger her, og kører ned og dækker, eller hvad det løsning man nu vælger. Det er, at tegner herover, at vi har en lægte, der også sidder her. Og der skal vi også have et tegl på, der kører her. Så har vi vores lægte, der sidder her. Så skal vi have et mål fra kanten af vores tegl til kanten af vores tegl her. Alt efter producentens anvisning, så svinger det lidt fra 200
til 300 millimeter som minimum. Så har vi fået gennemgået vores ovenpåliggende skotrande, hvor måden man gjorde det i gamle dage, hvor bredden af randen skulle være fra 15 til 200 mm, altså 150 til 200 mm. Så havde vi vores renoveringsrande, hvor den skulle have en bagrande her på 100 mm, eller hvad her. Så havde vi vores rande her, hvor vi havde fast undertag på, hvor alt efter taghældningen, så skulle bredden af vores rande her være 400 eller 600. Den skulle have et minimumsoverlæg på 200 mm, når vores undertagsbanevare kommer ud på randen. Den skulle have et minimumsmål fra center af vores skotrande og ud til kanten af lægten på 200. Fra kanten af vores tagmateriale vandret over her, der skulle der være et minimumsmål på 200-300 mm, alt efter producentens anvisning. Og så havde vi vores nedfældede skotrande, som lå imellem vores spær, så den flugter overkanten af spærene. Og så havde vi den sidste hernede, hvor vi lavede et hak ud i vores skotrande. Det var alt, hvad jeg havde for jer i dag. Husk at like videoen. Hej.